Lige nu er man på Naturhistorisk Museum i fuld gang med at bygge den nye særudstilling, Drager og andre mytiske væsner. Der er stor hemmelighed omkring udstillingen. Velkommen her til Naturhistorisk Museum. Og det her, det er så et eksempel på noget af det, I skal opleve i udstillingen, Drager og andre mytiske væsner. Og hvorfor er den så tilgængelig? Det er faktisk en sprutte, og den står her i museumsbutikken, så derfor vi kunne se den nu. Men alt andet, det er jo hemmeligt nu. Så er vi her jo, det hemmelige sted, for det er det lidt nu, for se her. Vi er i gang med at bygge en ny udstilling. Drager med de store vingefang, helt op til 6 meters vingefang, gorillaer, enhjørninger, alt det fede, det er lige herinde, og I kan bare glæde jer. Så er vi på tredje salen, og hvorfor er vi så det? Fordi vi kommer jo ned fra det hemmelige, hemmelige drage og andre mytiske væsenerum. Og det er vi, fordi her er faktisk en paradedrage. Og som I fornemmer, så bugter den sig. Og den er stor, og den er lang, og den er helt fantastisk, og den er farverig. Så den kan I allerede se nu, og resten af udstillingen fra den 17. juni.